Stefan, din første kamp i knap 7 måneder. Hvordan bliver det? Jamen, det glæder jeg mig selvfølgelig meget til. Det er noget tid siden, jeg har spillet, som du selv siger, og ja, jeg glæder mig meget, og det bliver rart at få lidt kamptræning i benene igen. Hvad betyder det for dig, at du nu sådan langt om længe er klar til at vise dit værd og får chancen? Jamen, det betyder selvfølgelig, at jeg håber, at jeg kan gøre mig gældende til den kommende sæson og slås om pladsen. Og så skal vi selvfølgelig ud og jagte de Champions League-billetter, der ligger foran os, og selvfølgelig også guldmedaljerne igen. Selvfølgelig et frustrerende forår, hvor du sad på sidelinjen, efter du brækkede anklen der i januar. Hvordan er det så langt om længe at være klar igen nu? Jamen, det er jo skønt. Det er dejligt at kunne føle sig en del af truppen. Altså, det har sådan set hele tiden gjort, men man kan bidrage med noget også til træning og være med på banen. Det er jo selvfølgelig fantastisk. Det er ikke så sjovt at sidde derude og bare sidde og kukke lure, når det, man brænder for, det er egentlig at være inde på fodboldbanen og være med til at hjælpe drengene. Hvordan er formen så? Den er opadgående, lad mig sige sådan. Man kan selvfølgelig godt mærke, at man har været ude noget tid, så det kræver lige lidt, men jeg er sikker på, at inden for de næste par uger, så er jeg i 100% god form igen. Hvad synes I kan sidde for i aften? Kan man snakke om sådan lidt? Jamen, jeg tror, det er at få nogle minutter i benene for alle sammen. Specielt corner her, som står her. Han skal lave en assist til mig i aften. Det har jeg snakket med om. Nu ved jeg ikke, om corner kommer ind, men ellers så tror jeg, det er at få lidt luft i lungerne og få spillet til 2 mål igen og forhåbentlig lavet nogle mål. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.